Hej, velkommen til den her video. Vi er Stats Brothers. Stats Brothers, ja. Vi har startet en ny gaming-kanal. Det er roligt. Ja. Så vi bare spiller noget. Så det er vores første video, og den kommer kun til at vare 5 minutter eller sådan noget. Ja, fordi sådan en velkomstvideo, stille og roligt. Ja. Fordi... Og vi vil spille noget Rust, så... Og vi kan bare starte med at, mens vi lige snakker lidt om kanalen. Ja, men der kommer, tror jeg i morgen eller sådan noget, der laver jeg en intro. Går i gang med. Oh fuck. Så det er jo fint. Ja. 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 Så får vi lige hugget lidt træ her. Ja. Og så er der måske også en af vores andre venner, der kommer med på kanalen, men hans computer er lige i stykker lige nu. Ja. Så hopper han lige ind der. Ja. Så det kører jo rimelig street. Kører helt fint. Ja. Men vi skal lige have samlet nogle materialer her, så vi måske lige kan bygge en økse eller et eller andet. Jo. Starte ud med. Du står bare og glor. Ja. Jeg er sgu da nødt til fælles dine spasser. Ej. Fuck! Au. Nå. Skal jeg lige sætte sådan en timer til det her? Nej, det er lige meget. Nå. Men ja, vores videoer de kommer til at vare cirka sådan en kvarter 20 minutter ellers. Ja, i fremtiden. Ja. Kommer nok også til at lave noget andet end Rust i fremtiden. Ja, ja. Jeg tror også jeg køber en ny CSS-account. Ja. Fordi det kan vi optage lidt CSS. Ja. Måske noget BRGL, det er nu meget sjovt. Det er sjovt. Nu lagger du heller ikke mere. Nej, ja, den lortecomputer jeg havde før. Ja. Det er fortid. Ja. Det gider slet ikke snakke om. Nej. Nå, ved du hvad, den grisen skal dø, jeg er ved at dø sult. Det er faktisk så, du får et kylling ud af den, ja. Ja, kylling, ja. Meget realistisk. Ja. Ja, din fede smatsår. Sådan. Hvad helvede. Hvor er du? Nå, er du derovre? Ja, står stille og roligt hugger en gris. Yep. Ja, hvis du står om i. Nej. Nej, jeg skal lige have noget mere sten, så jeg kan få en øks. Så er jeg nemlig sejren dig. Det er ikke sjovt. Nej. Så jeg har allerede nok sten til en øks, så... Ja, okay. Så bare lige skal lukke... Ja, okay. Lukke gabet. Lidt fisen mormor. Nej. Nå, men vi har faktisk lavet en kanal før. Ja, Bad Gamers. Men det gik så godt, men... Det gik sgu ikke så godt, jeg glemte password og sådan noget, så... Vi gad ikke rigtigt at lave noget heller. Nej. Det satte vi lidt af. Havde du også en lortet computer, så... Nå ja. Ja. Altså, der kunne ikke spille andet end... Men hvis der ellers er noget, I gerne vil se, så skriver I det bare i kommentarer. Så... Skriver I. Altså, vi vil helst ikke spille Minecraft. Nej, fy for satan. Det vil vi gerne holde os fra, ja. hvis vi kunne være fri, så... Ja. Så vil det være en fornuftig udgang. Ja, men hvis det er, så der kan godt komme sådan 1 minutters video. Men det er, hvor vi sviner det til, så... Ja, det kunne vi. Det kunne vi godt gøre. Det kunne vi godt. Altså, jeg er frisk. Ja. Det var. Så kan du få en sten lige i hovedet. Hey! Nej. Jeg er nok til at lave en øks. Det er slet ikke så smart, da. Okay. Laver jeg også en øks. Fuck, jeg går langt. Jeg laver den før dig. Ja, det tror jeg. Ja, det gør jeg. Nej, det gør det. Fuck, du grim. Du kan jo ikke skide, mand, i fucking skallepanden. Fuck, mand. Jeg vidste faktisk ikke, man kunne få, mens man craftede. Ej, men du fik spillet før mig, mand, så... Jeg er så dumt, mand. Så fik jeg jo ikke så din fucking luder. Ja. Jeg har den nok også en bøs. Nej, jeg havde nok før dig. Ja. Bøse. Ja. Ej, det er faktisk godt lavet, at græsset det er også... Det er faktisk godt lavet, man får kylling af en gris. Nej, det er fucking dårligt. Og hjorte, og ulve og bjørne. Lortespil. Bare kylling hele lortet. Det får bare slag. Det får bare... Den får bare den store gren, det kan jeg sige. Det skal ikke til at være så meget. Hold nu kæft. Det gjorde jeg faktisk, men det snakker vi ikke om. Lige meget. Skal vi have poolet pork i aften? Snakker du om? Poolet gris, hvis du forstår, hvad jeg mener. Nej. Nå, hvad skal vi så? Hvad gjorde I over på den anden server? Jeg nåede jo ikke. Jeg kom jo bare ind til et kæmpe hus og alt muligt. Ja, vi byggede først nogle små hytter.
Hvordan gør man det? Kan vi ikke bare gå ind i det hus der? Det koster faktisk ikke en skid. Ej, jeg tror det der, det er en... Lige prøv at tjekke det ud. Der er ikke rigtig nogen ressourcer til at bryde ind i et hus og raid det. Ja, okay. Det Der er åbent, der er en åbning her, så er der nok ikke noget inde i. Det er klamt, hvis du voldtager et hus. Voldtag, hvad? Ja, Hvad siger du dog? hvis du forstår, hvad jeg mener. Nej. For sjovt, ikke? Der er ikke en skid herinde. Fuck, det lyder mærkeligt, når du går derinde. Der er intet herinde. Men jeg synes faktisk, der er fin grafik herinde. Nej, han joinede vores game, han der. Fire det, Sasser. Fire. Det er ikke godt. Nej, han fucker det hele op. Ja, han fucker det hele op. Ja. Det er lort. Det er ikke godt. Nej. Afskaffer Kom her. Han er helt væk i os jo. Hvad? Han er helt væk i os jo. Ja, han er fucking bøs. Nej, det er ikke godt. Nej, det er ikke godt. Det er det ikke. Det er utroligt nedlandet. Ja. Ej, men alle de andre videoer, de bliver sådan lidt mere seriøse, det er fordi, at vi lige startede, så... Ja, det er sådan en lille start. Nej, fuck, jeg har no hunger. Det er nok ikke særlig pænt. Men I kan følge os på vores Facebook-side også. Facebook-side, vi hedder... Kan jeg ikke huske Stats. Stats Brothers. Nej, jo, Stats Brothers. Jo, ja. Sådan er det. Hvorfor vi hedder det, skal I ikke spørge. Nej, fordi det var noget, der lige røg ud. Ja, det kom bare lige ud. Hvis jeg har noget bedre, så kan vi godt tage imod tilbud. Ja. For det er jo bare noget, vi hedder midlertidigt, hvis det ikke lige finder på noget. Ja. Men det er også lige meget, det er et navn, altså. Ja, for helvede. Det er jo ikke, nu skal jeg til at sige størrelsen, det gør det, men nej. Det er ikke navnet, det er gørelsen. Ja. Ikke? Ja. Er det ved at gå 5 minutter, eller? Ja, men jeg skal altså lige hugge det her træ færdigt, så det vælter. Nej, det vælter ikke. Vælter? Det er faktisk dårligt lavet. Det kan man så ikke indspille, det er bare lidt dårligt lavet. Faktisk dårligt lavet, at der overhovedet ikke engang kommer noget revn i den eller noget. Ja, det kan. Kommer ikke engang revn. Der kommer lidt støv, det er det. Og så er vi ved This Minecraft. Hold kæft, mand. Ja, så sidder vi her og spiller sådan noget. Ej, det er sgu heller ikke ret godt. Der hænger træet bare i luften. Ja, det er ikke godt. Fucking lort. Det hænger blade, det er ikke... Nå, men så... Hvad fuck? Nå. Så vil vi sige tak for den her gang, og så vil vi håbe, vi håbe, at I vil se vores videoer. Du kan ikke snakke, hva'? Har du noget i munden? Hold nu din kæft. Ja, en smøg, ikke? Ej. Ja. Ej, så vil vi slutte her. Ej. Jeg tror vi bag, ja. Ja. Og så de næste videoer. Det kan også være, at vores ven han kommer med i de næste videoer. Ja, det kunne tænkes. Men lige nu der er hans computer i hvert fald nede, så det er nok ikke... Men det kan være, der kommer nok en video i morgen også. Om med en ny med en intro, så det hele, så... Ja. Det kører. Det kører helt fint. Yes. Men ved du hvad, så må I hygge jer, så må I lige hygge jer. Ej. Ja, hygge jer bare. Bare hygge jer for helvede. Nej, vi ses YouTube. Kan I hygge jer, mand? For helvede. Ej, der kommer det der airtrap. Ja. Hvis vi kan tage den, så tag den. Ja. Nå, vi ses YouTube. Farvel. Hej. Halt. Hold da. Droppede den ikke noget, eller hvad?